Så min video bliver mere og mere populær på den måde. Altså, jeg laver måske også andre videoer ud af Pokémon, fordi... Men ja, og det her bliver også en lang video at uploade. Puha. Så jeg vil hellere smutte nu og gå i bad og slappe af og uploade de videoer. Og jeg siger så tak, fordi I like og subscribe i forvejen. Så, Let's go! Jeg drager ud på livets vej. Jeg har min telefon. Pokémoner fanger jeg, imens jeg går i fem. Jeg vil rejse ud i det blå og lede overalt. Og jeg vil udvikle Pokémon. Det er noget, jeg har valgt. Pokémon Go! Det er dig og mig. Vi gør det til en leg. Pokémon Go! Vi følger stad og hatcher godt i fem. Pokémon Go! Det siger sig selv. Det kræver både præstation. Vi må bare hjælpe sad. Pokémon, du skal fange dem. Jeg skal fange dem. Pokémon Go, Pokémon Go. Men jeg er ret til at gå i færd, for både nær og fjern. Og kaste nemlig en pokeball, så bolden slår de træ. Yeah! Tag min hånd og kom med mig. Vi skal ud og finde dem. Og nogle Pokémon ikke har en splinter ny. Pokémon! Pokémon Go! Det er dig og mig. Vi gør livet til en leg. Åh, vi følger stad og hatcher for din ven. Pokémon Go! Det siger sig selv. Det kræver både præstation. Vi må bare hjælpe tal. Pokémon, du skal fange dem. Jeg skal fange dem. Pokémon Go! Pokémon Go! Yeah! Det er dig og mig. Vi gør livet til en leg. Pokémon Go! Vi følger sad og hatcher går de fem. Pokémon Go! Det siger sig selv. Det kræver både præstation. Vi må bare hjælpe sad. Pokémon, du skal fange dem. Jeg skal fange. Du skal fange. Ja, jeg skal fange dem. Pokémon Go!